I 1896 finder Danmarks første filmoptagelse sted. Disse optagelser af slædehundene i Fælledparken forandrer historiefortællingen for altid. Danmarks historie kan nu fortælles i levende billeder. Danmarks historie samler for første gang de største, vigtigste og mest betydningsfulde begivenheder, der har fundet sted siden 1896. Danmarks historie er 25 timers underholdende historiefortælling, samlet på 15 selvstændige DVD'er. DVD'erne er bygget kronologisk op, så alle kan vælge netop den tidsperiode, de er mest interesseret i. Det er som at være der selv. Danmarks historie har alle de gode fortællinger. Her er de første biler, sporvognene og statsradiofoniens tidlige dage, lyntogene og datamaskinerne, der sætter os alle i system. Der er luftens pionerer, opdagelsesrejsende, frontkæmpere og dynamitdrenge. Her er magtens mennesker. Mennesker, der har forandret vores hverdag. Der er dem, der er valgt af folket, og der er dem, der har valgt sig selv. Danmarks historie fortæller om medgangstider med Marshallhjælp og et landbrug i vækst. De glade 60'ere, dagene med samba i gaderne og rødhvide klaphatte, der vinder Europas hjerte. Her er portrætterne af alle dem, vi holder af. Dem, der har forandret vores verden. Her er krigens år med tyskernes hærgen. Hippovolden, der rammer tilfældigt. Sabotageaktioner. Og friheden, der endelig når frem. Der er oprørerne, der siger nej til det etablerede. Flipperne, christianitterne og gadekampe på Nørrebro. De 15 DVD'er indeholder mere end 250 kapitler fra livet i Danmark fra 1896 og frem. DVD'erne kan købes enkeltvis, så man kan vælge netop den periode af historien, der interesserer en mest.